Vinderen må vælge taber af tatovering. Sten, saks, papir. Hvad skal jeg lave? Hvad er det, finder du ud af? Er du klar til at se, hvad jeg har fået lavet til? Så er der ikke nogen veje tilbage. Alle Albers tatoveringer, det er de fedeste i verden. Vi skal i den her video her vise nogle af vores tatoveringer. Men ikke dem alle sammen. Det her, det er Albert Hall. Han er 18 år gammel. Han kan ikke lide chokolade. Det her, det er Sylvester. Han er 32 år gammel. Han har et ego på størrelse med Jylland. Min sjoveste tatovering, den jeg fik lavet på en drugtur i Thailand, hvor jeg vågnede op om morgenen, og der så en stavefejl. Der skulle have stået, don't worry, be happy. Og der kom til at stå, do not worry, be happy. Så det skulle lidt noget lort. Det er fandme dygtigt. Det er en tommelfingerregel til ikke at blande sprut og tatovere. Min sjoveste tatovering, det er nok den her på brystet her. Mig og min ven, vi tog derind, skulle have rettet en tatovering med hans lillebrors navn, som han havde fået stadig forkert. Og så da vi var derinde, der sagde tatovereren til mig, at du ville få et godt tilbud, hvis du får en lige nu. Det første, der lige kom op i hovedet på mig, det fik jeg skrevet. Passer det også meget godt til dig, ikke? Ja, meget sexy. Hakuna Matata, dem fik jeg lavet efter jeg var en tur i Afrika og bestige et bjerg. Og fandt ud af, at det betød ingen problemer, og så tænker jeg har masser af problemer. De går væk, hvis jeg får det skadet. Du har lavet sådan en film, jeg ved ikke, om du kender den der Løvenes Konge. Du har set Løvenes Konge. Nej. Så har jeg min et års stoffri. Den fik jeg lavet, da jeg var i Paris sammen med min mor og bror. Ja, min på ryggen, den symboliserer faktisk dengang, at jeg valgte at stoppe med at tage stoffer. Og havde været på misbrugscenter og tænkte, at jeg skulle have noget, som gav en eller anden illusion af, hvad det var, at jeg havde været igennem. Ikke? I was born like this, og det er bare fordi, jeg er født sådan her. Så har jeg mit lille hjerte, fordi jeg er en meget kærlig dreng. Men den, der betyder mest for mig nu, det er faktisk en tatovering, jeg har. Jeg har stået hen over brystet. Farmor, du var min skytsengel. Hun gik bort her for nogle måneder siden. Det er en del af min historie og symboliserer mange af de ting, jeg måske har været igennem. Der er nogle af dem, der betyder mere for mig end andre. Bulle, bulle. Jeg har det over den ene. Jeg tror, det betyder at tage det langsomt, gøre tingene ordentligt. Men det var bare noget, jeg fik at vide af en eller anden guide. Han virkede meget flink, så jeg fik det skrevet. Jeg tror, det betyder rådende æsel eller noget andet. Og så har jeg den her, hvor jeg troede, jeg ville få skrevet lunkende forårsruller. Det gjorde jeg så desværre ikke. Jeg fik skrevet ride or die i stedet for. Den her tatovering, den er faktisk fra GTA. Fuck, den er dyb, den der, mand. Ja, for helvede, den er. Det er det samme, du har lavet den der. Sindssygt. Hvorfor du dem lavet i Istegade? Ja, begge to i Istegade. Jeg tror, jeg har brugt omkring 150.000 kroner på min tatovering indtil videre. Og jeg er ikke færdig endnu. Det er en del mere end mig. 400 der, 500 der. 5-10.000 eller sådan. Albert, hvornår skal du have lavet din næste tatovering? Jeg tænker, at vi begge to får en i dag. Jeg skal ikke have nogen tatovering. Vi har snakket om tatoveringer hele dagen. Okay, vi kan slå om det. Vinderen må vælge taber af tatovering. Ja. Okay? Sten, saks, papir. Hvad skal jeg lade? Ja, det finder du ud af. Du kommer til at fortryde det. Er du klar til at se hvad jeg har fået lavet til dig? Må jeg sgu se det. Hvad har du lavet til mig? Ja, er den ikke fed? Ja, du skal bare være lidt større. Ja, jeg kender godt den der. Det er Cayman, jo. Ja, Cayman for Street. Ja, det er godt. Den kunne godt symbolisere lidt en god historie for os to. Ikke? Selvom man falder og brækker benene, så kan de altid vokse sammen og kan rejse igen. Ligesom vi har gjort. Ikke? Bare lige få den lavet op over urkanten. Så når du også gjorde det på, så kan man ikke se det. Cayman. Så er der ikke nogen vej tilbage. Det er sgu sjovt. Den er kraftedme. Jeg synes, den er fin der. Så fik du tilføjet et minde mere til din krop. Det bliver sjovt, men godt minde, tror jeg. Tak fordi I så med. Det her, det var lidt om vores tatoveringer. Hvis I vil se mere, så klik lige her.